Fra man er baby til man bliver voksen, gennemgår kroppen hen ad vejen nogle forandringer. Den her film handler mest om, hvad der sker med kroppen, når den er i puberteten. Det er meget forskelligt, hvornår kroppen begynder på det, der hedder puberteten. Nogle vil opleve at være de første, imens andre er de sidste. Begge dele er normalt, men det er ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden. Kroppen forandrer sig over en længere årrække. Ja, faktisk ændrer kroppen sig lidt hele livet. Lad os se på lidt af det, der kan ændre sig ved kroppen i puberteten. Der er for eksempel hår. Kroppen begynder lige så stille at få hår forskellige steder. Først kommer der et, og efterhånden kommer der flere og flere. Det er forskelligt, hvor meget hår hver person får, og hvor man får mest henne. Man kan for eksempel få hår omkring kønsdelene, under armene, på maven, brystet, benene og i ansigtet. Bumser får man ofte i ansigtet, på halsen og på brystet og på ryggen. De fleste bumser forsvinder igen med tiden. Hvis ens bumser generer en, for eksempel hvis de er meget ømme, så kan man gå til sin læge. Noget, der også ændrer sig, er ens stemme. Når man er en baby, kan man skrige rigtig højt, og senere lærer man at tale. På et tidspunkt går drengenes stemme i overgang, og stemmen bliver dybere. Men pigernes stemme forandrer sig også med tiden. Når bryster begynder at vokse ud, kan de være rigtig ømme, og de kan se forskellige ud. Det er sjældent, at højre og venstre bryst er helt ens. En del drenge oplever også at få ømme buler på brystet, men det forsvinder ofte helt igen efter et stykke tid. Nogle gange kan pigerne opleve, at der er vådt i underbukserne. Det er det, der hedder udflåd, og det er en klar eller hvidlig væske, som livmoderen udskiller. Ofte kommer der en del mere udflåd, inden man får sin menstruation. Pigerne får på et tidspunkt menstruation. Man kan sige, at livmoderen hver måned forbereder sig til, hvis der skulle komme et befrugtet æg. Hvis et æg er befrugtet, vil det sige, at det er smeltet sammen med en sædcelle. Livmoderen laver sin slimhinde tykkere, så ægget kan sætte sig fast. Hvis der ikke kommer et befrugtet æg, som kan blive til en graviditet, så løsner slimhinde og blodet sig, og det kommer ud igennem skeden, og menstruationen er begyndt. Ligesom de andre ting, kroppen gennemgår i puberteten, er det også meget forskelligt, hvor gammel man er, når man får sin første menstruation. Man kan pludselig opleve, hvordan man får rejsning, når man mindst venter det. Det kan være lidt pinligt og kan sagtens ske, uden man tænker på sex. Og det er helt normalt. På samme måde er det også normalt, hvis man oplever at vågne med en våd plet på lagenet om morgenen. Det betyder bare, at man har haft udløsning om natten. Det behøver ikke at betyde, at man har drømt noget dejligt. Det kan også bare være noget, der er sket af sig selv. Ens kønsdele vil også langsomt ændre sig. Pigernes indre kønslæber bliver mørkere og ændrer form. Det betyder for eksempel, at de kan vokse sig større end de ydre kønslæber. Hos drengene vil testiklerne og penis vokse, men også her vil det ske langsomt. Mange har en penis, der i stiv tilstand bøjer til den ene eller den anden side. Det er fordi, at de svulmelemmer, der sidder inde i penis, kan have forskellige størrelser. En penis har også en helt anden størrelse, når den er stiv, end når den er slap. Men husk, at ligesom alle har forskellige kroppe, der ser ud på mange forskellige måder, så ser kønsdele også forskellige ud. Ja, alle har en krop, som udvikler sig i sit eget tempo og forandrer sig på sin egen måde. Måske oplever man, at der dukker spørgsmål op, noget man er nysgerrig på eller i tvivl om. Så kan man for eksempel ringe eller skrive til privatsnak. Her sidder der nogle rådgivere, som er klar til at tale eller chatte med dig.